Det jeg vil spørge om, det er, hvorfor det er vigtigt, at en kommune og civilsamfund eller foreninger, de arbejder sammen om at skabe velfærd. Jeg tror, at samarbejde mellem civilsamfund og kommunen, men egentlig også privat erhvervsliv, er afgørende. Fordi det handler om mennesker og relationer, og menneskers trivsel handler om kvaliteten af deres relationer. Både som barn og som voksen. Og der er det afgørende, at alle dem, der sætter rammen om de relationer, koordinerer det og samarbejder. Og der vil det være skolen i kommunen og arbejdspladsen for de voksne og civilsamfundet for foreningslivet, som for eksempel bruger, at de samarbejder og koordinerer. Hvad tænker du, at det kan give et barn, som kommer fra en udsat familie og bliver hjulpet ud i en fritidsaktivitet gennem broen? Jeg tror, at de dyrebare relationer, broen giver sårbare, både socialt, kulturelt, økonomisk udsatte sårbare børn, er livsforandrende. Der er undersøgelser, der viser, hvad er der får mælkebøttebørn til at bryde igennem her i livet. Hvad er det, der folk, der har dårlige vilkår for at trives og få et godt liv? Hvad er det, der gør, at lige pludselig får et godt liv? Kommer til at trives og vokse og tage ansvar for både dem selv og deres nærmeste sammen. Og det er, at de får dyrebare relationer i barndommen. For at gå i livets skole. Og der tror jeg, at broen Danmarks arbejde er fuldstændig uvurderligt. I forhold til at tage nogle børn, som kan gå en skæv vej. Og så lige gribe dem og give dem de rette relationer om selvværd, respekt og engagement i noget fritidsliv, og så bringe dem på rette køl i livet. Så det er meget værdifuldt arbejde, og det er noget af det, vi har været allerbedst til i Danmark, og heldigvis stadig er rigtig dygtige til, nemlig aktiv medborgerskab og frivillighed og foreningsliv. Og det er broen Danmark et meget flot eksempel på.